John, der spiller. Han spiller her lige nu. Musikterapi giver rigtig god mening, når vi ikke længere kan udtrykke os med ord. Og det kan jo for eksempel være mennesker, som har demens, hvor de mister sproget, og når de har svært demens, er der måske meget få ord tilbage, eller ordene giver slet ikke mening. Men der er rigtig mange, der har en mere eller mindre intakt musikalitet, og stadig kan forholde sig til musik, stadig kan nyde musik, og stadig kan være sammen med andre mennesker i musik. Jeg hedder Hanne-Mette Oksner-Ritter og er musikterapeut og forsker i musikterapi, og der har jeg især fokus på musikterapi med mennesker med demens. I forhold til musikterapi med demensramte, så er det noget med at skabe nogle stunder, og noget af det første og det vigtigste, det er måske at kunne skabe genkendelse og kunne skabe tryghed. Han bærer kringler og julehæl. Han bærer store. Han bærer små. Han bærer sukker. Jeg har oplevet, at musikterapi simpelthen kunne få folk hen og sidde ned og falde til ro. Når musikken spillede, og når jeg spillede på instrumenter, eller når jeg bare sad og sang, at musikken simpelthen kunne give det rum og give den ro, som rigtig mange har brug for. Måske fordi den giver mening, og der er noget genkendeligt. Men har du ingen, så kan du gå. Og så har jeg også oplevet, hvordan musikken pludselig er som at trykke på en knap eller åbne for altså med en nøgle, og der pludselig den person, som er der et sted stadigvæk, pludselig kommer frem og kan synge den ene sang efter den anden, og kan huske teksten, og kan indgå i et samvær, hvor man tænker, at jamen, det her, det var jo fuldstændig som den person var tidligere. Penge, så kan du få, men har du ingen, så kan du gå. Og det vigtigste er jo nok også, at musikken kan blive brugt i kommunikation. Det kan blive brugt til at dele oplevelser, følelsesmæssige oplevelser, blive brugt til at fremme erindringer, og huske noget fra tidligere, og så kunne dele de oplevelser med andre. Ikke nødvendigvis med ord, men ved at være sammen omkring musikken. Du starter en eller anden idé, og så laver jeg noget. Lige præcis, sådan som vi plejer. Jeg tror slet ikke, vi får gjort nok brug af musikken i dagligdagen, og der begynder at ske rigtig, rigtig meget lige nu. Og der bliver ansat mange musikterapeuter, der er mange personalemedlemmer, der har fået øje på, hvad de kan bruge musikken til, og også mange pårørende, der er helt af sig selv tager musik med, eller sørger for, at der er et anlæg. Og der er kommet meget fokus på det her de sidste år, men det kan bruges meget, meget mere, og vi har brug for meget, meget mere viden om, hvordan vi kan bruge det i en dagligdag. Når musikterapi virker allerbedst, så er det, når der kommer gnist i øjnene eller liv i øjnene, når der er samvær, når man fornemmer, at man er sammen om at dele en eller anden stor oplevelse, så fungerer det allerbedst. Jeg synes, det er helt fantastisk at opleve, hvad det er, man kan, hvor langt man kan nå med musik, især med mennesker med demens. Silent.